Det spændende for mig ved Frederik Bruuns stambog har været, at man ligesom kunne fornemme, at der var så mange historier forbundet med indsamlingen for hende at rejse rundt og få skaffe og møde folk. Og så også, at der var så mange forskellige materialer i den, så mange forskellige teknikker. Stambogen har været meget eksklusiv. Fine papirmaterialer, indvendigt forskellige papirtyper. Udvendigt er den indbundet i kalveskind, og indvendigt er den foret med gul silke, så det er helt tydeligt, at den har haft en rigtig fin karakter også på det tidspunkt. Vi antager, at hun køber den på en rejse, fordi hun er på det tidspunkt lige blevet gift og er på en af sine første rejser med sin mand, Konstantin Brun. Og man kan se inde i bogen, at den er købt i Paris, og de var blandt andet i Frankrig på den her rejse i 1790. Der er ikke taget hensyn til værkernes bevaring på det tidspunkt, at de blev klistret ind for 200 år siden. Så de var ret medtagende, flere af værkerne, og i den sammenhæng blev det besluttet, at hvis de skulle have en ekstra lang levetid, så var vi nødt til at tage dem ud af stambogen. Når man går i krig med sådan en opgave som sådan en bog, så først så dokumenterer man jo alt, hvad man kan, inden man overhovedet nærmest rører ved den. Man fotodokumenterer, man beskriver den. Og så er værkerne så blevet skåret ud, der hvor de har været klippet fast, og man har fjernet det her klippestof bagpå, og rifter og en overfladerensning. Til sidst foregår den her opfugning, hvor man så planerer værket. Når værket så er planeret og renset for, hvad man har kunne få af misfarvninger, og rifter er blevet lavet, så er det sådan set klar til at blive rammet ind. Og der hængsler man gerne sådan et lille papirværk, i det her tilfælde i en passepartout, med nogle Japan-papirhængsler klippet med noget metylcellulose. Så skulle det sidde godt der. Frederik Bruun var meget kunstinteresseret. Hun interesserede sig for arkæologi, skrev kunstkritiske værker om sin samtidskunst og kunstnere. Så hun havde en meget stor intellektuel interesse i kunst, og derfor var hun meget opsøgende. Så på den måde giver det ligesom et billede af, hvad er det for et univers, Frederik Bruun færdes i, men også bare, hvad er tidens kunst på det her tidspunkt, da hun rejser ud i slutningen af 1700-tallet og starten af 1800-tallet.